Og på bakken stod der et stort plankeværk, som man kaldte en palisade. Så man var altså ret godt beskyttet, hvis man boede i den her by. Og man mener også, at byen har haft sådan en stor klokke. Måske har man brugt kirkeklokkerne simpelthen til at varsle, hvis der var ufjendskab på vej til byen, at folk, der boede lidt uden for byen, at de skulle skynde sig og komme ind bag byens mure. Blandt andet så ved vi, at der, hvor biografen ligger, der på Tors Bakke, og der ved Realskolen, der har ligget sådan en lille natby. Og der er mange skriftlige kilder, der vidner om, at hver gang der var far på færde her i byen, så var der altid den der lille landsby, der blev brændt ned og futtet af, og mord og voldtægt og alle mulige frygtelige ting, fordi man simpelthen boede uden for byens mure. Og byens mure, det var altså, man skulle også ind i byen, det er klart, så man havde 4 byporte i byen her. Man havde en i øst, og en i syd, og en i nord og i vest. Og det var altså der, man kom ind i byen. Og de der byporte, de var jo også befæstet på den måde, at der var jo soldater, der ligesom holdt øje med portene. Så man kan også ikke bare sådan vade ind og ud, som det passede en. Hvis jeg skulle ind til byen, så skulle jeg så kunne gøre rede for, hvorfor jeg skulle derind. Men var det fordi, jeg skulle sælge nogle varer? Var det fordi, jeg boede i byen? Var det fordi, jeg skulle besøge nogen? Eller skulle jeg ind og besøge klostret? Og så var det altså, at man skulle gøre rede for, hvorfor man skulle ind i byen. Man kunne ikke bare gå ind, som det passede ind. Og kunne man ikke gøre rede for det, så kunne man altså meget nemt ende nede i byens arresthus, indtil at man ligesom kunne forklare, hvad man skulle lave. Det var sådan i middelalderen, at Randers jo var en ret stor by. Den var større end Aarhus var på det tidspunkt. Og der boede ca. 2.000 mennesker i Randers i middelalderen. Og man kan sige, nu bor der omkring 60.000 mennesker i Randers, og dengang var det altså kun 2.000, så der er selvfølgelig sket en stor udvikling, hvor Aarhus jo så er gået også kun opad, selvom de i middelalderen var mindre end Randers. Så man gik ind af porten fra øst her, og så gik man jo over en bro af voldgraven, og så videre ind i byen. Og tit er der nogen, der spørger, hvad om hesten, der har noget med middelalderen at gøre? Det kan jeg så sige, det har den ikke. Nu står vi nu egentlig lagt mærke til, at den her gade, vi står i nu, den hedder Sankt Helenestræde, eller Helenestræde hedder den, men er opkaldt efter en gammel middelalderlig helgen. Og det er fordi, at i middelalderen, og meget, meget gerne havde man lidt martyrdøden. Simpelthen død for sin tro. Og i middelalderens katolske kirke, der var der rigtig mange helgener. Jeg tror ikke engang, der er helt præcis et tal på, hvor mange der er. Men der var helgener for alting. Og gerne den måde, man så var død på, det var den måde, man så var helgen på. For eksempel så kender I nok alle sammen Sankta Lucia. Og I ved også, at det er noget med, at man går rundt med lys. Og det kommer så af, at Sankta Lucia, hun var en helgen, som opstod, fordi at hun skulle giftes med en mand, som ikke var kristen. Og det ville hun ikke. Og derfor så blev hun tortureret, og en af de ting, der skete for hende, det var, at hun fik hævet øjnene ud. Så derfor, hvis man ser Sankta Lucia rundt om, altså der er mange forskellige versioner af den her helgenhistorie, og andre gange er det også, at hun selv tager sine øjne ud, fordi hun ikke vil være smuk længere og sådan noget. Men i hvert fald øjnene ud. Så nogle gange, hvis man ser hende sådan som en helgen person, så står hun nogle gange med en skål i hånden, hvor i hendes øjne de ligger. Og så hun er jo helgen for de blinde, og dem, der gerne vil have synet igen, eller lys i hvert fald. Og sådan var det også. Så var der nogle helgener, der måske havde fået trukket tænderne ud. Jeg tror, det er Sankt Antonius. Og så var han jo så helgen for tandlægerne. Og for tandsmerten. Og jo, Jomfru Maria var helgen for de fødende kvinder, fordi hun jo havde født Jesus. Og sådan var det sådan forskelligt. Og Helenestræde, det er altså også en gammel helgen. Men i middelalderen var det sådan, at den her gade, vi lige gik op af, hed Helvedesgyden. Og det mener man, den gjorde simpelthen fordi, at herovre lige bagved, der står Niels Ebbesen, ved I nok. Men nedenunder Niels Ebbesen, der var der altså, før han kom til at stå der var der altså en stor middelalderkirkegård. Og I skal jo forestille jer, sådan en dag som i dag, hvor det fryser måske et par grader, så døde folk jo altså også. Og i middelalderen var det altså sådan, at man måtte ikke blive brændt. Og der var heller ikke nogen køleskabe, nogen fryser, som man kunne ligge i, indtil at der ikke længere var frost i jorden. Så man skulle jo i jorden. Og I kan jo nok forestille jer sådan en graver, der skal grave ned i den her slags vejr. Han har jo nok ikke kunne få folk ret langt ned, vel? Så det var lige sådan en lag jord her måske, og så lå man altså lige under jorden der brødende. Så det der med, at man hed Helvedesgyden nede i Rom, er der blandt andet en vej, der hedder de stinkende liges gade. Fordi at det hed de der veje omkring kirkegårdene ofte, simpelthen fordi det stank af brødende mennesker. Og man mener, det er derfor, at den her hedder Helvedesgyden. Og I skal jo også forestille jer, når man sådan, nu så vi ham der, den døde skeletfyr nede på museet, altså når man ikke måtte blive brændt, og gravene heller ikke måtte sløjfes. Det vil sige, hvis nu at jeg havde død 25 år, så kunne det godt være, at min familie de tænkte, skidt nu med hende, nu har vi passet den grav 25 år, så sløjfer vi den grav, kalder man det i dag.
Men det måtte man altså ikke i middelalderen, så derfor så blev folk jo simpelthen begravet meget, meget tæt. Derudover så skal man også forestille sig, at vi står herinde, hvor der egentlig er tæt bebyggelse. Men nu stod vi herude ved byporten, den ene byport, og det der med, at der skulle bo 2.000 mennesker, det lyder måske ikke som ret meget. Men I skal forestille jer, at i hvert fald i den her by var der 2 til 3 kirkegårde, mener man, og der var 4 klostre og en kæmpe stor Sankt Mortens kirke, så der har faktisk ikke været ret meget plads til at bo på. Så husene lå meget tæt, sådan nogle små lerklinede huse med stråtag, indtil man sådan begyndte at bygge i mursten i hvert fald, eller det kunne også være kampesten. Men så lå husene altså meget, meget tæt, og man havde nogle baggårde, og der gik svin og køer og høns og får rundt løs i gaden. Og det har altså været en meget, meget, meget anderledes by, end man forestillede sig i dag. Der er også tit nogle fortællinger, særligt ude for Aarhus, fortæller man, at sømændene de simpelthen kunne lugte byen. Sådan en sommerdag, så kunne de lugte byen ude fra havet, før de kunne se den. Simpelthen fordi sådan en by, der var ikke kloakker, der var ikke vand. Jo, det var der jo, men det var jo i brønde. Det var ikke sådan, at man pumpede vand op af undergrunden, og så kunne man bruge det i en vask. Man hentede vand ved en brønd, og så smed man ellers alt sit affaldsvand, og alt sit toiletvand, og sit badevand, og sit skidt, og så smed man simpelthen bare i gaden. Fordi man havde ikke andre steder at gøre det. Måske havde man en møding, men den stak jo lige så meget. Hvis I lige kigger opad der, så kan I se, der ligger Amtsavisen jo. Og cirka der har den nordlige byport været. Det vil sige, hvis man kommer fra Hobro og Hadsund og den vej, så kommer man altså ind i Randers fra den nordlige byport, som lå cirka derovre. Ja. Og så var der så ligesom der, hvor klosteret lå på bagsiden der ved igen butikken. Jamen det var der omkring, hvor at muren den var. Nå, vi står her foran byens ældste hus. Det synes vi skal se. 1463 er huset bygget. Og for jer ser det måske ikke ud som noget særligt, men I skal forestille jer, at murstenen, altså de her mursten, som jo er lidt større end de mursten, vi kender i dag, det hedder munkesten. Og I skal altså forestille jer, at det var først i 1250, at man opfandt murstenen. Før det så byggede man i kampesten, hvis man byggede huse af sten i hvert fald, ellers var de jo af træ eller lerkline, som jeg sagde før. Så det her hus er faktisk et rigtig, rigtig flot hus, fordi det er også bygget i 3 etager, og hver etage har et stokværk, så det er altså 3 stokværk plus en kælder. Så det har altså været noget rigtig særligt i middelalderen, og det er fordi herinde der boede nogle meget, meget rige mennesker, som hed Påske til efternavn, sådan apropos perioden lige. Det var nogle brødre, der boede derinde, der var 3 af dem, så de hed Påskebrødrene. Og de var blevet rige og vældig mægtige af at være købmænd. De importerede krydderier, og så solgte de dem til byens borgere. Og i middelalderen siger man altså, at krydderier kostede det samme som guld. Og for I skal jo forestille jer, at mange af de lande, hvor man får krydderier fra, det er jo helt omme ved Indien blandt andet. Der er andre steder i verden, hvor man simpelthen skulle sejle utrolig langt for at få fat i de her krydderier, og sejle utrolig langt tilbage til for eksempel Randers, for ligesom at kunne sælge dem til nogen. Så de var enormt værdifulde, sådan nogle krydderier, og derfor blev de altså ret så rige med dyr. Men det, der er ved de her påskebrødre, det er, at der er en folkevise, der hedder, jeg tror, den hedder Påskebrødrenes Vise, eller noget af den stil, men i hvert fald en gammel folkevise, der handler om påskebrødrene. Og i middelalderen var der jo ikke nogen aviser, der var ikke opfundet aviser endnu, der var ikke opfundet blade endnu, der var knap nok begyndt at blive opfundet bøger. Så det der med at skrive ting ned og skrive historiske ting ned, det var altså ikke noget, man gjorde helt vildt meget i. Og hvis man skrev historier om nogen, så var det jo om kongen og alle de rige. Og de her påskebrødre, de var godt nok også rige, men de var alligevel ikke endt i nogle historiebøger endnu. Men der skete altså det, at en af de her påskebrødre, han blev dræbt. Han blev myrdet. Og det blev han af en fyr, der hed Eske Brock. Og hvis I sådan har kørt ud til Djurs Sommerland, så ved I, der ligger Gammel Estrup ude. Ja. Og Eske Brock, han boede ude på Gammel Estrup og ejede alt det jord, der lå omkring. Altså sikkert, jeg tænker, at Djurs Sommerlands jord han engang været ejet af Eske Brock. Og han var altså mega rig, lige så rig som kongen faktisk. Og han slog en af de her påskebrødre ihjel i et slagsmål. Bang, så fik han i på kassen, og så døde ham her påskebroren. Og der blev aldrig nogen retssag om den her historie, fordi der var faktisk dødsstraf for at slå hinanden ihjel. Og hvis I kender Fussingø, så ved I også, at der er noget, der hedder Galgebakken derude. Og det var altså derude, man blandt andet havde galgen, som navn du siger, stående, og hvor man blandt andet kunne blive hængt ude. Men der skete altså ikke noget med ham her, Eske Brock, simpelthen fordi han var så rig, så betalte han sig ud. Han fik simpelthen en gæld hos de her påskebrødre, fordi at de ville selvfølgelig have oprejsning for deres døde bror, så det betalte Eske Brock sig ud af, så der ikke engang blev en retssag.
Til gengæld så blev der den her vise, en folkevise, og det er fordi, som jeg sagde før, så var der ikke sådan nogle medier i middelalderen. Det medie, man havde, det var, at man mødtes på festpladser, eller til kongelige fester, eller andre steder i landet, hvor så der var nogle sanger og sådan nogle slags underholdere, naren med sin lut, tog ud og spillede til de her fester. Og så sang han folkeviser omkring, hvad der gik og foregik ude i landet. Og så vil han jo altså også godt lige fortælle, at ham her Eske Brock, han havde slået påskebroren ihjel.